Goddag. Må jeg bede om jeres komplimenter? Hej YouTube. Jeg har tænkt over, efter jeg har lavet en fodboldsvideo, så tænkte jeg bare, at jeg må lave en YouTube. Men I må lige vente små 5 minutter. Jeg skal lige finde ud af, hvordan jeg kunne holde den samtidig. Jeg skal køre i god min YouTube. Og bare lige at dansker. Mal dansker. Så ja, jeg må lige vente til. Jeg har også en masse andet at lave. Så jeg må lige finde ud af en vinkel. Fordi at